Hej, vi er Anna og Anne-Louise, og vi vil fortælle om konservatismen, som blev startet af Edmund Burke. Ja, og i konservatismen går de meget op i, at der er et hierarki, hvor Gud er øverst, så kommer kongen, kommer adelen, og så kommer pøblen. Og hvis ikke det her hierarki var her, så ville samfundet simpelthen falde sammen, fordi de er simpelthen afhængige af hinandens klasser her. Hvis der ikke er nogen rige, så er der jo heller ikke nogen fattige. Og konservatisme, det kommer af det latinske ord conservare, som betyder at bevare. Og bevare, det er lige præcis det, som konservatisme gerne, eller som konservative gerne vil. De vil gerne bevare, den gang, da det blev startet, der ville de gerne bevare det samfund, som var der, hvor der var stor opdeling mellem rig og fattig. Ja. Ja, og i dag, der er det stadigvæk de lidt adelige, hvad man kan sige, de rige i vores samfund, der vælger de konservative, og det er hovedsageligt mænd og ældre, der gør det. Og noget af det, der er meget vigtigt for konservative, er at ligesom holde øje med at beskytte de svage. Og de svage, altså de ældre har tendens til at blive de svage i vores samfund. Så det er nok grunden til, at der også er en masse ældre, der vælger de konservative. Ja. Og ja, det var det. Og I kan læse om alt muligt andet lige ved sådan af. Det er jo, ja. Hej.